Det vi er ved at gøre klar til, det er, at vi skal på den første lange tur. Vi tager til Thailand på torsdag. Så Vilje, hun har lige fundet vores kufferter frem, og så skal vi i gang med at pakke dem, så vi er klar til tur. Og hvad er det for en bamse, du skal have med? GIF. GIF. Det er rigtigt. Så nu vil vi gå i gang med at pakke alle vores ting. Okay? Ja. Yeah. Det er dagen før vi skal afsted. Jeg har gået på barsel, har barsel i 10,5 uge nu. Jeg er ved at pakke de sidste ting. Jeg ved ikke, om man kan fornemme på bordet her. Christine er nede og hente Vilje, så har Vilje 2,5 uges ferie. Og Sejr, han ligger på gulvet og er ved at æde robotstøvsugeren deromme bagved. Så mega fedt, har lukket ned. Der er autosvar på det hele. Taskerne skal pakkes i morgen. Klokken 12 kommer taxaen. Og så er vi klar til tur. Vi er ved at pakke. Sejr og Vilje, de sover. Og vi prøver at gennemskue håndbagagen. Det er faktisk lidt sværere, end man lige skulle tro. Det er fordi, det er meget lang tid siden, vi har rejst. Jeg kan slet ikke huske, hvad man skal have med i en håndbagage. Men ja, det bliver mega spændende. Så er det faktisk bare at stå op, tage et bad, vente på, at taxaen kommer, hygge, frisk luft, inden vi skal ind og sidde. I morgen går det løs. Jamen, vi har faktisk aldrig rejst før med to mini-mennesker. Så om dagen, al vores bagage står klar herovre. Næste stop, det er Aalborg Lufthavn til København, og så har vi en lidt kort transit deroppe, men vi håber på, at det bare går smooth. 45 minutter, og så er der heldigvis en 6 timers flyvetur til Doha, så der kan vi det mindste få lidt ro på. Så ja, lige om lidt går det løs. Vi er på vores første hotel i Bangkok. Vi havde nok satset på, at vi kunne optage lidt mere undervejs, men rejsen hernede viste sig faktisk at være sådan lidt. Og hende her... Er det virkelig en god ferie? Jo, prøv at sige det. Det er virkelig en god ferie. I morgen, så skal vi køre til Hua Hin. Der skal vi så have 20 eller 9 nætter på det første hotel, og så har vi lige et andet lille hotel, vi har et par nætter, inden turen går tilbage til Bangkok. Så er vi ved vores hotel i Hua Hin, og det her der er en helt bilfuld, der er meget klar til, at vi er. Vi er ude at gå en lille tur nu i Hua Hin. Altså lige nu, der skal vi i centret, og så skal vi have fundet en lækker is og nogle snacks og lidt forskelligt. Jeg skulle have en chokolade. En lille. Nu kan man jo lidt. Jeg sidder i det her center her og kampsveder. Jeg tror, det er 32-34 grader udenfor. Men vi har lige oplevet, de er meget glade for børn. Sejr skulle i den grad undersøges. Det var lige før han blev taget op af hans vogn af en ældre dame. Så hver morgen skal vi over til den hovedrestaurant, hvis man kan sige det sådan. Amber Kitchen hedder den. Og der er en kæmpe morgenmadsbuffet, hvor Vilje hun kan få sugar pops. Og almindelige pops. Og almindelige pops. Der er simpelthen alt, hvad man overhovedet kunne tænke sig her. Der er et fuldt nærmest indisk køkken. Der er en nudelstation. Der er alt det, vi kender med æg og bacon. Der er pandekager, french toast, frisk frugt. Der er Og vandmelon.
og vandmelon. Der er simpelthen alt, hvad man overhovedet. Ja, bonus det er, at der er havregrød til sejr også. Og det er jo mega lækkert. Det her er vores gang, hvor man går ind ad døren og ud. Og man kan for eksempel også gemme sig hen ved den, når man leger gemmeleg. Og her er vores stue. Vil du ikke med? Du har sådan en på. Og her er vores bord. Mor, det var meningen, du skulle putte de her 2 ting ned i posen. Jeg står inde i værelset, og det er for eksempel det her, hvor man kan lave koldbøtter og sove. Og man kan hoppe, hvis man falder på gulvet. Så kan det gøre ondt, og det er godt, man har et plaster med. Her er vores egen lille garderobe. Og det er jo her, vi stiller vores ting og sådan noget. Min kuffert står lige herude, og det er fordi, det må den gerne. Herinde er badeværelset. Og det er for eksempel også her, vi kan bade og lege gemmeleg, og man kan tælle. Herinde bruser man. Nu har vi jo for eksempel også en terrasse, der er låst. Vi er udenfor at se poolen. Herude er vores pool. Og her kan man jo stikke sin hånd ud for at mærke noget. Hvis det er varmt, så kan det blive koldt. Her er vores udesofa. Det er godt, vi har sådan en til at beskytte os med. Skyggen, det er jo herhenne. Det er godt, der er den der, så vi ikke får sol i øjnene. Så er vi på vej op til morgenmad. Det er faktisk sidste dag, vi har på det her hotel. Og ja, så skal vi nemlig til et andet hotel. I dag det er også thailandsk nytår, så vi er lidt spændt på at se, hvad det rent faktisk kommer til at betyde. Det skulle blive fedt. De fejrer det med en vandkamp. Så hvis man går ud på gaderne, skal man åbenbart være forberedt på at blive sprøjtet til med vand. Måske så på nogle tidligere klip eller billeder, så valgte vi at hoppe med på den her thailandske nytårsaften, som de jo så fejrer med den her kæmpe store vandkamp. Så i aften der holder hotellet selvfølgelig nytårsfest. Sejren har fået en lille vandpistol, men det er en kæmpe stor grillbuffet med kongekrabber, blue crab, kæmpe rejer og wagyu kød og de går all in på den, så vi tænkte, det var sidste aften, vi havde på det her hotel, så skulle vi da også lige have den fulde oplevelse af det thailandske nytår med. Så i morgen, der kører vi videre til et andet hotel, lidt nord for Hua Hin. Rigtig lækkert hotel, så det glæder vi os til at se. Men i aften står den på nytårsaften. Noget vi faktisk slet ikke har fået talesat, det er jo faktisk, at Vilje hun har fået skoldkopper på den her tur her. Vi er heldige, tror jeg. Vi er heldige med, at hun ikke er særlig hårdt ramt. Vi gik ned på det thailandske apotek, og det er faktisk
Det er sgu ligesom derhjemme. Det er nogle produkter, man ikke kender, men de virker super fint. Vejledning er super god. Produkterne virker rigtig fint, så Vilje hun er heldigvis ikke så hårdt ramt. Det er jo svært. Det er ikke lige noget, man kan planlægge med. Men så er det jo godt at vide, at man rejser i et land, hvor man egentlig godt kan stole på de ting, man henter på apoteker. Selvom det ikke ligner det, vi har derhjemme, så kan det jo egentlig være fint. Vi har en skoldkop, så nu kan vi bare tælle ned til, at Sejr han får skoldkopper for, hvis der er noget Vilje, hun ikke kan finde ud af, så er det at holde sig fra Sejr. Vi bliver forpakket det sidste, forpakket medicin, forpakket solcreme, men ja, de sidste ting, og så bliver vi hentet om 1,5 time. Vilje, Sejr og Kira, de er lige nede i legestuen og siger farvel til de søde piger, der har været så gode til at lege med Vilje og Sejr dernede. Og så er det bare udtjekning, og så næste hotel. Turen fra Marriott og så her til Balla i Hua Hin. Nej, det er så Charm. Vi er nu lidt hektisk med at pakke med og tjekke ud og alt sådan noget. Men nu er vi landet, og I skal selvfølgelig se, hvor det er, vi bor nu. Så man skal vende sig til, når man er på ferie her i Thailand, alt hvad der ligesom skal ske sådan uden for hotellerne, det med kontanter. Så man skal bruge mange af de her ATM's, som der er rundt omkring. Og som regel så har de fleste hoteller eller steder, hvor man er, de har en hæveautomat. Men lige her, hvor vi bor nu, skal jeg gå over på nabohotellet for at finde en hæveautomat, så vi kan betale vores taxachauffør. Så det er den tur, jeg skal på nu. Og ellers så skal jeg ned til en, der hedder Andy. Det hedder han helt sikkert ikke. Han er fra Nepal, har en eller anden skrædderbiks hernede, som har vasket alt vores vasketøj for 62 kroner. Så det skulle meget gerne være klart nu her. Enten det, eller så har han solgt det. Vi krydser fingre for, at det er klar, så det er lige den lille vandring, jeg skal ud på nu. Okay, jeg var så heldig, at hotellet har en golfvogn. Og de tilbød mig så, at de ville køre mig over til nabohotellet, hvor der er en hæveautomat. Så nu går ting bare meget hurtigere, så med golfbil over for at finde en hæveautomat på nabohotellet. Så er det klar. Så det tog ikke meget mere end 3-4 minutter eller sådan noget. Så nu smider de mig af ved indgang til hotellet. Og så går jeg de 5 minutter derfra ned til King's Tailor, som forhåbentlig har vores vasketøj klar. Og så er det bare at pakke kufferter, og så er vi klar til at stikke af mod Bangkok, hvor vi har 5 nætter. Vi troede egentlig kun, vi havde 4 nætter. Det viser så, at jeg havde glippet en dato, så vores udtjekning er i morgen den 17. Og da Christine hun kiggede på vores reservation i Bangkok, så stod der den 18. Så det var mega godt fanget.
heldigvis var vores værelse ledige, så vi lige kunne forlænge det der. Så vi har 5 nætter i Bangkok på forhåbentlig noget, der er et mega fedt hotel. Krydser vi bare for et vasketøjet, det her der. Nå, alt er godt. Jeg har fået vasketøjet tilbage. Det er lidt sjovt, man går lidt her i sådan, det er sgu lidt en spøgelsesby her i Charm, hvor vi bor. Det er jo bare dejligt, man møder folk som Andy, der kan vaske 7 kilo vasketøj for en, når man er på ferie. Så all good. Og så er vores tasker blevet hentet, og vi er på vej ud op til lobbyen for at tjekke ud og finde vores bil. Og så kører vi mod Bangkok. Og så tager vi 5 nætter der, og så krydser vi bare fingre for, at det bliver mega fedt. Mor, kom nu. Vi er nu landet ved Sindhavn Kempinski. Det er lige før, vi er lidt nervøse for, hvad det er for en regning, vi kommer til at få herfra, fordi velkomsten har været helt vild. Vi er blevet vist op i deres Executive Lounge, hvor vi kan sidde og vente på, at vores værelse er klar. Der har været drikkevarer, der er en snackbar, alt muligt. De har fundet et tæppe til Sejr, han kan ligge på. Begge børn har fået bamser. Så indtil videre, velkomsten, den har været 12 ud af 10, tror jeg. Der er ikke en finger at sætte på noget, når I ser ungerne her. Og udsigten, ikke mindst. Okay, det værelse, vi har fået, er virkelig fedt. Når man først kommer ind, og der har vi vores egen vaskemaskine til vasketøj, køkken, stue, soveværelse, kæmpe badeværelse, hvor vi kan være i. Vores værelse her, jeg tror, det er næsten 100 kvadratmeter. De har virkelig sørget for os. Vilje har fået en rygsæk med slik og legetøj og sådan noget. Men indtil videre, virkelig lækkert. I vores køkken er der en minibar. Minibaren den bliver fyldt op dagligt, så vi kan bare bruge løs. Det ved jeg i hvert fald, jeg kommer til. Virkelig lækkert. Er vi klar? Godmorgen. Forfra, bare lige sige godmorgen igen. Okay. Godmorgen. Godmorgen. Nu er vi i morgenmadsbuffeten på det sidste hotel, og den er bare fuldstændig overdådig lækker. Det må jeg bare sige. Der er så meget frisk frugt, det er god kaffe, der er lækre æg og ordentlig stegt bacon. Det skal man ikke undervurdere. Og så er der de lækreste puffede croissanter og ja, friskpresset juice og alt muligt. Daniel, han gør helsetrin. Det er altid så, det svinger altid lidt op og ned, alt afhængig af omgivelserne. Men nu kører vi lige sådan en lækker... Det hedder rødbede og ingefær. Det er, selvfølgelig svinger det om, hvad der er omkring en. Det er forskellen. Skal du lave det selv, eller har du fået nogen til at lave det til dig? Nej, han kører også helsetrin. Ja.
til farmand. Skål! Det smager forfærdeligt, det der. Det er jeg helt sikker på. Yes! Ja. Rødbeden, det smager bare som om du tager et stykke af noget jord. Og så ingefæren, den er bare virkelig ingefærs. Vi er hektisk på tur igen, og vi går over hovedvejen, men under toget. Det er altid lidt imponerende i de her store byer her. Men ja, vi er bare på tur, så forhåbentlig skal vi bare ind og hygge lidt, se om vi kan finde nogle ting, som børnene synes er sjove at kigge på. Sidste fulde dag i Bangkok. Vi var på jagt efter souvenirs i går. Vi var indom det center, vi røg ind i, og det var det, vi var blevet anbefalet. Det var bare for uoverskueligt for os. Vi valgte at trække stikket, og vi fik badet, og Christine fik en dejlig lang spa-behandling. Men udforskningen fortsætter selvfølgelig ud og kigge igen. Det bliver også nogle lange dage, hvis man bare er på hotellet. Sidste dag, men indtil videre det her hotel i Bangkok, det har været fuldstændig. Vi bliver næsten blown away hver eneste dag. Serviceniveauet er simpelthen så højt. Det er virkelig skønt. Så nu anden sidste gang, hvor vi skal ned i den lækre morgenmadsbuffet. God lille detalje. I de første dage, så spurgte jeg, om jeg kunne få et ingefær-shot. Og så efterfølgende, så kommer de bare med det, uden at jeg spørger om det. De husker, altså tjenerne, lige meget om den tjener, man føler, man har interageret med dig. De husker, at jeg har bedt om et ingefær-shot. Og så kommer de over med det til ens morgenmadsbord, uden at man spørger om det. Det er jo bare, det synes jeg ikke, man oplever mange andre steder. Anden sidste dag til den her udsigt, skal I selvfølgelig lige se med. Og så ser vi, hvad vi lykkes med i dag. Det er typisk sådan her, vores morgener de er startet. Christine, fortæl, hvad vi har. Sejer får noget mad. Han får noget overnight oats med bærsauce på. Det er super lækkert. Og Vilje, hun får hendes almindelig papser og chokopops. Ja. Almindelig papser og chokopops. Og så har vi et meget generøst ingefær-shot. Altså de her små flasker, som Christine og jeg har, de har været der hver morgen, ikke? Det er Power of the Day. Simpelthen så meget lækkert deri. Den her, der er lime, ananas, ingefær og en ting til, jeg ikke kan huske. I går var den helt rød. Jamen, det er simpelthen lækkert. Friske presset juice hver dag. Jeg har gået lidt mere efter mit ingefær-shot, og så taget de flasker, som jeg synes, der tiltaler mig. Lige i dag, den tiltaler. Så en god start på dagen. Ja. Er det ikke rigtig, Vilje? Jo, og vi skal hjem i dag. Nej, vi skal hjem i morgen, så det er sidste fulde dag, vi har i Bangkok, ikke? Det skal vi bare nyde. Hvad har været din yndlingsting, mens vi har været på ferie? Bananbrød. Har det været dejligt, du har kunnet bade hver dag? Ja. Og hvad har du lært? Ja. Svømme. Ja, du har lært at svømme. Og du har lært at sige nogle ord på engelsk. 6, 7. 7, 11. Ikke 7-Eleven, men 7, 8, 8, 9 og 10.